EA, de gjorde det sgu alligevel. De valgte at åbne op for EA Play de her 10 timer allerede klokken 5 i går. Det vil sige, når den her video kommer ud, så er det i går. Klokken er lige nu 9, og det betyder altså, at jeg kan nå at optage denne første episode af Road to Glory FIFA 23, inden jeg går i seng. Og det er tip top, fordi så betyder det, at jeg kan streame hele dagen i morgen og lave en hel masse progress i den her Road to Glory-serie. Så boys, velkommen til. Jeg håber, I er klar på endnu et år, hvor vi skal forsøge at gå fra det her til forhåbentlig noget ala det her. Og nu er det virkelig lang tid siden, jeg har sat sådan et like-mål her. Men boys, lad os lige se, om vi ikke kan komme op på 700 likes på den her video. Jeg lover jer, hvis vi når de 700 likes, så kommer episode 2 hurtigst muligt. Men ellers, så skal vi bare starte ud i dag. Og ja, så kommer jeg til at sidde og spille i en 2-3 timer. Og så kan I ligesom se, hvordan jeg starter det hele ud. Lad os komme ind til det. Og hvilket bedre sted at starte end Ultimate Team. Og det skal lige sige, at jeg er rimelig sikker på, at man ikke får sine 4.600 FIFA points før klokken 12, som så er om 3 timer, så lidt ærgerligt, at vi lige kunne starte episode 1 ud med at spille en draft her, men det går jo egentlig nok. Her der har vi Team of the Week, selvfølgelig hvis I har fulgt med i trading-serien, som gik jo så godt på webappen, så vil I se, at jeg har købt en af disse Team of the Week-spillere, tror jeg. Er han ikke på det hold her? Jo, 83 rated, Saliba, han er faktisk lige i midten. Det er altså den eneste spiller, vi har i klubben, som ikke er sådan en bronzespiller. Så meget spændende. Jeg vil gerne overføre mine FIFA-points. Ja, jeg har 50 FIFA points, så det er bare super. Dem kommer jeg da til at være utrolig glad for. Du har fået historiske cover-ikoner pakken, så du nemmere kan komme i gang med at sammensætte dit drømmehold. Betyder det, at vi får en spiller på leje? Simpelthen, som I kan se, så har vi altså ikke vores FIFA points endnu, hvilket er ganske udmærket. Der burde være en hel masse ting herinde i målsætninger, og det er nok også noget af det, vi skal starte med. For eksempel her har vi altså sat 50 spillere på transfermarkedet. Det gjorde vi selvfølgelig på webappen, så ikke fordi, at vi har været inde i tidligere. Og så er der jo alt det her, hvor man kan få en hel masse gode ting. Og nu må vi se, hvad det egentlig kan blive til. Jeg tænker bare at holde den lidt kørende, fordi det her det er selvfølgelig meget spændende. Jeg tror, vi fik nogle coins der. Som vi så lige før, så havde vi altså én coin. Det var simpelthen det, vi startede på i års Road to Glory, og ja, det kan jeg egentlig godt lige leve med. Brug et positionsmodifikatorkort, får vi lige 150 coins mere. De her coins, de betyder ikke det store. Vi skal ind og få forhåbentlig allerede i dag få spillet nogle kampe. Det ender nok med at blive squadballsgættere på, fordi jeg ikke har noget hold. Sådan at vi kan få indløst de her målbonusser, eller de her bonusser, hvor vi får nogle ekstra coins. Lad os se her, transfermarkedet ser altså ud til, at vi får 4,5k bare ved at gå ind og gøre det her, hvilket jo er sindssygt lækkert. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne nå at få nok coins i aften til allerede at kunne investere dem i noget andet, sådan at når jeg står op i morgen, eller på et eller andet tidspunkt, at vi så allerede har tjent lidt coins. Så lad os lige se, vi fik altså 5.350 coins for det der. Og hvis vi så går ind i butikken, jeg burde have en preview-pakke også. Okay, jeg har lille blandet pakke med tilpasningskort, så det tror jeg altså bare, det er stadionkort eller sådan et eller andet. En Tifo burde vi kunne kviksælge for et eller andet måske. Nej, de er untradeable, åbenbart, så dem gemmer vi selvfølgelig. Og så får vi altså den her Icon lånespillerpakke, som jeg kan ikke lade være med at blive ved med at sige det, gutter. Jeg fik så Roberto Carlos. Det er altså vigtigt med de her lånekort i år, fordi at man må bruge lånekort i kvals. Der er 3 timer og 27 minutter til, at jeg kan få en ny previewpakke, så det bliver altså ikke i den her video. Men ellers, hvad er der så? Altså, der er jo det her nye game mode, der hedder Øjeblikke. Det har jeg tænkt mig at vende i en anden video, hvad man kan få ud af det. Men ellers så er der selvfølgelig det sædvanlige squad battles. Hvornår er der egentlig rewards her? Fordi det kunne være ret nice, hvis man havde tiden, hvilket jeg har. Det er mit fuldtidsjob. Hvis jeg simpelthen kunne nå at få rang Elite 1, så får vi 52k pakker. Og der står ikke rigtigt, hvornår at det slutter. Det ved jeg ikke lige. 5 dage og 12 timer. Ja, det giver god mening. Det er jo lørdag morgen. Så altså, det har vi altså ikke travlt med. Til gengæld Rivals. Hvis du er ny spiller, anbefaler vi, at du starter med træningsanlægget. Nej tak, jeg har spillet før. Der burde stadig være Rivals Awards torsdag morgen. Præmie om 2 dage og 11 timer. Hvilket betyder, at det selvfølgelig kan være fint at komme så højt op i rang som muligt, men det kræver jo et hold. Så det kan da godt være, at vi bare skal bruge de her 5.000 på at lave et hold, og så simpelthen bare spille Rivals. Jeg synes, det lyder lidt fjollet, men om ikke andet, så kunne det da være sindssygt fedt, hvis... hvis vi kunne få nogle rewards, men hvis vi går ned i vores trup, så kan vi altså se, vi har absolut ingenting. Vi har en Leon Bailey. Hvorfor skal vi igennem alt det her? Jeg kommer simpelthen til at lave en ny trup og slette den her. Det må jeg simpelthen indrømme. Og vores hold hedder selvfølgelig som altid Flip the Bird.
Og ja, venner, det her det er altså alle de guldspillere, vi har i klubben. Tre af dem, fire af dem er selvfølgelig lånespillere, og vi kunne egentlig godt bruge dem, indtil de har en kamp tilbage. Det regner jeg ikke lige med at gøre, men jeg tænker, at det første, jeg lige må gøre, det er at fylde resten af holdet op med bronze- og sølvspillere, og så må vi simpelthen lige spille en squad battles kamp og se, hvor mange coins vi får ud af det. Vi har jo den her coinbonus lige pt, som kan gøre, at vi måske allerede kan få råd til et hold efter den kamp her, I don't know. I hvert fald, det kunne være fedt, hvis man kunne nå at få et godt hold fra start af, sådan at man kunne nå op i Rivals. Og her der har vi altså holdet, gutter. Vi har simpelthen 7 bronzespillere, et låne icon, som jeg har glemt at skifte ud. Han skal selvfølgelig også ud. Han kommer ud på bænken her, og så skal vi altså bare lige have en bronze CB ind, som skal spille sammen med Saliba og Flækken. Ham her, Bodal, han har 69 pace. Det skulle være udmærket. Jeg burde godt kunne vinde en kamp i squad battles. Vi har så også lige fået nogle målsætninger for at lave noget af alt det holdet her. Så jeg ved ikke, hvis vi kunne komme op på 20.000, det er måske også rimelig satsende. Så tror man meget om sig selv, hvis jeg tror på, at jeg kan nå op på 20.000 i dag. Det tror jeg altså ikke helt på, men vi får en positionsmodifikator der. Men hvis vi nu kunne komme op på en 10-15.000 inden i morgen, bare ved at sidde og spille noget squad battles nu eller et eller andet, så er der altså mulighed for, at vi simpelthen lige kan spille noget rivals, så vi kan få nogle rewards. Og der slutter vores første kamp. Vi vinder faktisk 2-1, og ja, nogle korte, hvad skal man sige, førstehåndsindtryk for spillet. Det er, jeg har hørt, der er mange, der siger, at det er utroligt nemt at afslutte målene. De vælter ind frem og tilbage. Jeg synes, det var utroligt svært at afslutte. Det kan måske have noget at gøre med, at jeg sidder og spiller med bronzespillere. Men som I kan se, 11 skud, 5,4 XG. Jeg scorede altså kun 2 mål, så skal jeg måske lige vende sig til det. Og som I så fik vi altså... jeg spillede by the way kun på professionel, fordi ja, jeg gad ikke lige at gå ind i en kamp mod legendarisk og bare lige få smæk. Men vi fik altså 1000 coins, som selvfølgelig var det, vi havde håbet på. Og vi fik også noget XP, som I kan se her. 8 ting har vi klaret ind i målsætninger. Og det er selvfølgelig fint nok at komme lidt i gang med det. Vi er 500 XP fra at få Jack Grealish på lån. Altså det er sådan, hvad i alverden skal bruge det til. Jeg ved, om der egentlig er blevet opdateret price ranges. I ved jo, jeg har jo Matip. Ham kan jeg egentlig godt smide ind i midterforsvaret i stedet. Jeg har ham alligevel i klubben. Men der er i hvert fald en hel masse ting her, dem vil jeg lige indløse. Okay boys, Matip er på holdet. Der var intet i de der pakker, som vi lige åbnede. Det var ikke noget interessant. Så vi er oppe på 6.400 coins. Stille og roligt på vej derovre bag. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil spille min næste kamp her. Og så vender jeg tilbage efter. Men først så tog det mig lige rigtig lang tid, alt for lang tid, at få fat i vores første køb i år, som altså bliver Iñaki Williams fra Athletic Bilbao. Og det er simpelthen bare, når vi sidder og spiller de her squadballskamp, ja, jeg har simpelthen bare brug for at få en angriber ind, som er hurtig og som kan lave nogle basser, og det ved jeg, Iñaki Williams han kan. Men nu vil jeg gå ind til min kamp nummer 2. Og her slutter kamp nummer 2, så kom der altså lidt bedre gang i den. Vi vinder den her kamp, hvad, 6-2 eller sådan noget, fik scoret nogle kasser. Vigtigt at købe Iñaki Williams, en mand, der kan løbe og der kan skyde, og nu er vi altså simpelthen op i sølv 1. Let's go. Eller hvad? Er vi op over? Nej, det er vi ikke. Men igen, så får vi altså cirka 1000 coins, hvilket betyder, at vi stille og roligt kan begynde at forbedre holdet. Men jeg tænker faktisk, at vi skal ind og slutte den her video af med at prøve at lave nogle af de her forskellige ting. Dagligt mål, nået, ja tak. Det betyder, at Jack Grealish, han nu er vores lånespiller. Det kan jeg godt leve med. Det kan være, at han får en lille rolle i Early Days Rivals, who knows. Og ellers så er der de her kosmetisk erhvervelser. Men lad os lige kigge på nogle tingene. Der er altså afslutningsmester her, hvor man altså også får pakker. Scorer 2 mål i 10 kampe. Der får man 2 spillere, 75-83 rated. 100 finessemål får du en 50k pakke, ser det ud til. Igen 200 mål, så får du en pakke med 2 spillere. Det var godt nok ikke særlig meget, det føler jeg, det var bedre sidste år. Og så ved 500 mål med en trupvurdering på 80+, der får du altså en 100k pakke. Okay, det lyder rimelig sindssygt, men der må også være noget andet. Der er også noget moments her, der får man ikke rigtigt det store. Rivals og squad battles, 10 guld squad battles. Der er altså, prøv at høre, vi kommer til at få en hel masse gratis pakker igen i løbet af i år, og det bliver så fedt. Jeg glæder mig, så lad os lige indløse det her, og så tror jeg ellers, at det bliver det sidste for nu, medmindre der lige var nogle andre ting, vi skulle klare. Det ser altså ikke ud til, at der decideret er noget, vi kommer til at gøre lige nu, men som I kan se her, så får man altså et par bronzepakker, 150 coins, et par sølvpakker, nogle coins,
Og så hvis man går længere ned, så er der altså bare alt det her spil online. Der får man en hel masse mønter og møntbonusser, dyst online, endnu flere mønter. Så i løbet af de næste par dage, hvor vi altså bare skal lære spillet at kende, vi skal bare spille en hel masse kampe, vi skal selvfølgelig bruge vores 4600 FIFA points på draft, så kommer vi altså bare til at få nogle coins på et tidspunkt. Så det vil jeg glæde mig til, men ellers så var det altså alt for episoden i dag. Ja, jeg tror ikke, det blev verdens længste episode, men jeg synes, det var en god måde lige at starte den på. Så vil jeg simpelthen bare hoppe i seng nu, op i morgen, redigere videoen, og så ellers bare grinde hele dagen. Når videoen kommer ud, så er jeg nok ikke live på Twitch mere, men ellers så husk at gå ind på Twitch, der kan jeg altså følge det meste af fremskridtet i den her Road to Glory-serie for resten af året. Og så håber jeg da for guds skyld, at min thumbnail-mand, han er færdig med thumbnailen til i morgen. Det tror jeg, han er. Så tusind tak, fordi I har set med, venner. Husk selvfølgelig at smide videoen et like. 700 likes, så kommer episode 2 ud hurtigst muligt. Subscribe gerne til kanalen, hvis I er nye. Der er kommet en masse nye til her på det seneste, og det må rigtig gerne blive ved sådan. Og ellers, så ses vi altså bare i næste video.